Ja, vi taber 3-1 her i København. Hvorfor gør vi det? Jamen, det var skarpheden i de to felter, må vi sige. Altså, med det antal muligheder, FA 2000 de har, kan lave 3 mål på, der er det jo tilgiveligt, vi ikke laver en 4, 5, 6 stykker, så skarphed i felterne. Hvorfor er det, vi ikke er dygtige nok i begge felter? Jamen, altså, vi kan sige, at i dag der mangler vi i hvert fald den sidste tur, den sidste skarphed, den sidste kvalitet i at score på de muligheder, der er, fordi der er jo nok af dem. Og det er også muligheder, som vi scorer på i andre kampe, det gjorde vi så ikke i dag. Jeg er så stadigvæk skuffet over, at vi skal lukke så mange mål ind, og der synes jeg, vi mangler noget i vores spil, at vi er ærkære i vores omkring vores eget startbakkefelt. Der står vi lidt over, og det koster nogle mål, og det er for mange i løbet af sæsonen, og det blev vi også straffet for i dag. Vi har skiftesvis tabt og vundet lidt her i foråret. Er det grunden til, at vi mangler nogle point nu her, at vi ikke har været stabile nok? Jo, men det er jo helt klart. Altså, vi snakkede jo om, inden den her forårssæson gik i gang, at dem, der var stabile, det er jo også dem, der vi hænger på rigtig længe, ikke? Og der har vi været alt for ustabile. Det er der jo slet ingen tvivl om, så det er jo logisk, at vi mangler de point. Hvad er det, vores fokus det er frem mod de sidste 5 kampe her? Jamen altså, vi skal begynde at bygge op, og vi skal lægge ovenpå, og vi skal træne os til den skarphed, der skal gøre, at vi kan vinde fodboldkamper. Det starter allerede på mandag, og det må vi arbejde videre med indtil sommerferien, og så må vi se, hvor langt det giver point. Tak skal du have.